Jeg vil ikke op. Det er den bedste seng, jeg nogensinde har lagt i. Så har vi tjekket ud fra hotellet. Vi skal ned og tage tramsen til lufthavnen. Og så skal vi hjemad. Jeg er lige hurtigt været inde i byen og lave nogle dronebilleder. Dem så jeg lige her i starten. Og det blæste rimelig meget, og det regnede helvede til. Så blev ved med at ramme regn på selve kameraet på dronen. Så jeg er nødt til sådan at lande den 4 gange. Og sådan tør regnen af, og så lette den igen. Så ja, men nu fik I dem. Men nu skal vi ned til trampen. Og så skal vi imod lufthavnen, så vi kan komme hjem til Danmark. En ting, jeg kan sige videre, som er vigtig, nu er jeg her. Jeg har været ved at blive kørt ned 4 gange, på grund af, at jeg har gået til at kigge til den forkerte side. Og det er lige meget, hver gang jeg tænker, nu har jeg den, jeg ved, hvor tingene kører fra. Så hvad hedder det, hvad for en side bilerne kommer fra. Så er jeg hele tiden ved at blive kørt ned, fordi så kommer den ikke derfra, så kommer den fra den anden side. Så det er... Det er måske meget vigtigt lige at hvad hedder det, have overblik over lige at holde øje med, at man ikke bliver kørt ned. Fordi altså folk de kører fint og sådan noget, det er bare en selv, der lige skal huske at kigge på, hvornår man skal gå over. Så man ikke bliver kørt ned fra modsatte side. Det er dumt i hvert fald. Men vi er på vej til lufthavnen nu, og så skal vi tjekke ind. Og med fløjeren, vi skal først flyve her om 2 timer, men det er altid godt lige at være i. Så skal lige tjekke tasken ind, og skal lige have noget mad, og ja, bortflyet og det hele. Så lad os komme over til lufthavnen. Og jeg skal se, om jeg kan finde anden til Freja her. Fordi jeg skal lige have landet med hjem til hende. Jeg blev lige kaldt over det der anlæg der. Sygt nøjeren at høre sit eget navn der. Jeg ved, hvad fanden jeg har gjort forkert. Jeg fik lige sygt nøjere på, men det er åbenbart bare det over, hvor jeg har overkøbt de her ting her. Jeg ved ikke lige, hvad det er, der er galt, men nu prøver jeg at gå derop. Jeg ved ikke, om der har glemt noget, eller om det er betalingen eller et eller andet. Jeg fik lige sygt nøjere på, om det var et eller andet security. Jeg skulle ind og forhøres eller sådan noget. Det skulle jeg heldigvis ikke. Lad os se, hvad det er. Jeg har seriøst glemt min Mastercard inden den butik, jeg lige var inde og købe vand og sådan noget i. Fuck, man, det plejer aldrig at gøre. Nå, kæft, hvad er det rene kaos for mig lige nu. Så havde jeg købt sådan en bams til Freja. Så ville jeg lige se, om jeg havde det hele nede i min pose, hvor jeg havde kommet nogle andre gaver. Så var bamsen kraftedeme ikke dernede, så tænkte jeg, åh nej, nu har jeg tabt den. Så gik jeg tilbage, for jeg var sikker på, at jeg ikke havde tabt den. Så gik jeg tilbage der, hvor jeg havde købt den. Så lå den så der, så ham, der havde pakket min pose, han havde glemt at putte den ned i. Jeg tror, fordi jeg var lidt på farten. Så husk at komme i god tid i lufthavnen, fordi det kan være, du mister det. Din Mastercard i butikken og taber de ting, du køber. Ja, det er godt, jeg er i god tid. Det er altid godt. Vi kan gate fløjeren nu, så lad os komme ind igennem fløjeren og komme til Danmark. Så er jeg klar til at sove i en halv time cirka. Når jeg lander i Danmark, er det klokken 18. Så det er faktisk som om, der går 2 timer, når der egentlig ikke gør. Der går kun lidt over en time. Men tidszonerne gør, at jeg lander en time. Ja, jeg fatter det heller ikke. Tidszonerne fucker med mig. Men nu skal vi op på fløjeren og hjem til Danmark. Så er vi nået i Danmark. Vi er bare hjemme op til Fyn. Jeg har ungekort, så jeg kan køre billigere med toget.
Men alligevel så koster det herfra og så til Odense 222 kroner. Shit, mand. Jeg er fandme glad for, at jeg har ungekort. Jeg glæder mig ikke til den dag, jeg ikke kan have det mere. For prøv at overveje, hvis det ikke så er det dobbelt eller sådan noget, det koster. Så er det 400 kroner eller 5. Shit, mand. Det er sindssygt. Jeg tog lige kørt foran næsen på mig. Og her har vi vogne 11 til Nordens, som kører til Odense. Så er vi kommet til Odense, og René, han venter på os. Goddag. Så er vi skulle komme hjem igen, og så er vi, hvor vi startede. Jeg er virkelig taknemmelig for, at jeg har fået den her tur her af Visit Britain. Og jeg tager den her hue af. Og jeg er glad for, at I har set mad derude. Hvis I først lige har tunet ind nu og tænker, hvad fanden snakker du om? Så se de næste 4 dage tilbage. Eller jeg kan linke til sidst jo. Så I skal se et Skotlandstur det her i hvert fald. Jeg har fået lavet nogle rigtig flotte dronebilleder, synes jeg selv. Og ja, det har været virkelig, virkelig spændende. Og egentlig også, normalt så har jeg ikke rejst så meget de sidste 5 år eller sådan noget, og jeg har faktisk aldrig rejst særlig meget, men jeg har virkelig bare fået lyst til, efter jeg har været på den der tur her, virkelig bare fået lyst til også bare at tage på nogle flere ture selv også, selvfølgelig også med andre og sådan noget, men også bare komme ud og opleve noget andet end bare Danmark. Jeg slet ikke, faktisk, jeg vil gerne prøve at undgå sådan noget charterferie og sådan noget. Jeg vil gerne ud ligesom Skotland og de der Orkney-øerne, det var i hvert fald det, jeg var allervildest med. Se noget vild natur, og se de her kløfter, og det man bare aldrig, altså det man altid ser på sådan nogle naturfilmer, og sådan noget, naturdokumentarer og sådan noget. Jeg synes virkelig, det var, jeg vil i hvert fald råde alle, der har tid, og sidder og tænker, hvor fanden skal jeg tage hen? Jeg synes, I skal prøve at tage til Skotland, og hvis I kan, så tage de til de der øer der, eller bare nogle, der er jo mange øer, Orkneyøerne, det er jo flere forskellige. Den, jeg var på, det er så bare en af de største. Hvis det ikke er den største, tror jeg, der. Naturen der, det var så vildt. Der er jo ikke nogen træer overhovedet på de der øer der, fordi de kan ikke gro der. Så det hele, det er bare ikke fladt jo, der er bjerge og bjerge og sådan noget. Det hele, det er bare sådan, ja, græs og veje. Det er sindssygt. Jeg håber, I vil se de andre vlogs fra turen. Jeg har jo sikkert set dem. Og så tænker jeg lige på den sidste ting. Hej. Er du nøgen? Det er bare, jeg skal bare have noget clickbait, jo. Nå, skal du bare have mig med? Ja, altså, fordi så kan jeg kalde den sådan noget, Rasmus er nøgen. Åh, jeg har bukser på. Har du bukser på? Du kan kalde den Rasmus i undertøj. Så er den faktisk et clickbait, for lige nu ser de mig i undertøj. Nu ser jeg Rasmus i undertøj. Har der en nakstøt rundt om... Ja, det er sådan med det skotske flag på. Ej, det er kraftigt med cringe. Kæft, det er turist. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen igen, og jeg håber, I er nødt til med. Lige hurtigt, tjek lige min Instagram ud. Den er lige her. Der har jeg lagt billeder op fra turen her til Skotland, så kan I se dem. Og husk lige at følge mig derinde. Vi ses i morgen. Hej hej.